os. Guys, vi spiller det her spil i dag, hvor vi skal trykke på Der kommer bomber! Der kommer sådan nogle bomber ned nu. Nej, ja! Der kommer hjernerystelse. Hjernerystelse. Der kommer hjernerystelse. Hvor er du? Ah! Der kommer hjernerystelse. Kom herover! Det er lidt skræmmende, fordi der er bomber tæt på os. Nej! Ah! Fuck. Ja, men det her spil går ud på, at der er sådan en knap, og så skal man trykke på den, og så sker der alt muligt. Nu kom der sådan en forhindring derinde. Så for helvede. Og jeg er fandme ikke god til sådan noget her, hvor der kun er en plads. For helvede, idiot. Der var en, der var ved. Det var så ikke cool. Hallo, Ivan! For helvede. Ja. Ah! Hvad sker der? Nej, hvad sker der? Hvor knappen? Nej. Hvad sker der? Hvad skete der? Det ved jeg ikke! Det er en... Jeg ved det. Nej, det er jo kun det der, hvor man trykker på blå. Jeg havde ikke set det. Oh my god. Okay. Godt. Vi kan godt hjælpe jer med at finde det der, hvor der... Nu er det yellow. Altså gul. Jeg rørte engang. Nu er du rød. Nu er du green. Grøn. Blue. Nå, og så lander den. Hvor skal skeen? Nej. Ah. Hvor er de så smart, altså? Så er det. De stiller sig bare op på den. Ja. Det er så meget snyd. Det er det. Det er så meget snyd. Ja. Du snyder fandme. I to. Men helt to. Ah, hvad sker der? Nej, der er vind. Nej. Det er slå. Nå, hvad farve er du? Jeg er blå. Mørkeblå. Fordi vi ikke snakker så meget, så fordi vi koncentrerer os. Ja, lige meget. Det kan ikke helt plads her. Nej! Er du rød? Nej. Ja. Ud af min bane. Jeg er fucking ligeglad. Jeg kan på video. Ah! Yay! Jeg har trampolin! Yay! Du kommer ikke væk af tjorten. Ja, fordi det kommer jordskælv ind med. Boing. Boing. Eller skal vi sætte noget musik på? Ja, kan vi det. Ah!
gemmerleg. Gemmerleg. Hvad giver han? Gemmerleg. En høns. Jeg gemmer mig inde i regionen. Vi der ikke gemmerleg. Nej, her. Det er regionen. Hop her. Oh my god. Den. Ej. Ej. Emma, du skal tage de andre. Er det mig, der fanger? Ja, start på dig og nogle af de andre, der har de her røde stickers. Seriøst? Ja, alle sammen, der, hvor der er sticker og hvor de har sådan noget rødt over. Nå. Alle det, du kan holde. Nej. Vi tog ham. Er der nogen der i? Åh, for helvede. Ja, det er jeg god til. Hvad? Jeg nåede ikke over. Det er var snud, ikke? Så jeg skriver i kommentaren, hvis I synes, det var snud. Den farve var den. Er vi enige i det? Ja. Altså, jeg var på den ene, og så har jeg på den anden, fordi jeg skulle... Er vi enige om, at vi skriver det her? Jeg når over. Snyd! Nu mindre sekunder. Jeg hader det her. Eller vi fik mindre og mindre sekunder. Bank. Vi skal røve en bank. Og jeg elsker at røve bank. Jeg kan ikke komme ind. Hvad der, når jeg ikke kom ind? Ja. Yeah, I will. Jeg har rødt bank. Jeg har lige skrevet 5 milliarder. Nå, det var alt for den her video. Hvis I vil have flere af de her game videoer, så husk at like og subscribe, så kommer der flere. Hej!